Jeg har 2 beintræninger om ugen, og jeg har en, som fokuserer på forlov, hvor vi laver hack squats, og hvor vi laver den der pendul squat derinde, og nogle smith squats. Og så har jeg en, som fokuserer på baglov og på baller, og med noget forlovspump til sidst. Så det er den, vi kører i dag. Jeg har modificeret programmet for jer en lille smule, fordi der er nogle andre øvelser, jeg gerne vil vise jer, som også kommer til at give rigtig meget i det, man kalder ens yoke, altså ens traps, muskler, rhomboids, det øverste af ryggen, det er der, som virkelig får en til at se, til at ligne en maskulin motherfucker, en maskulin helvedeskagel. Den del vil man selvfølgelig gerne have udviklet rigtig, rigtig godt. Så der er lige 2 øvelser, jeg skal vise jer til den, og så ellers skal vi have noget bodybuilding for alle pengene. Det er tredje video i min off-season lean gains serie. Det er her, hvor du får hele mit off-season træningsprogram. Fortæller lidt om, hvad jeg bruger kosttilskud, hvad jeg bruger af, hvordan min mad ser ud. Også hvad jeg bruger lidt af sådan nogle ekstra udstyr og ting og sager til at holde mig sund og rask og i form og skadesfri. Så jeg har faktisk lige fået den her med posten i dag. Jeg bruger rigtig meget tid på foam rolling, og jeg har sådan lidt crossbolt, jeg ruller her på min leder og sådan noget. Så nu har jeg så fået den her. Jeg er rigtig, rigtig øm, især her på mine teardrops herinde på indersiden af forlovsmusklen, så den her, den sidder jeg med dagen inden, og så skruer jeg lige op på max her, og så sidder jeg, vi kan faktisk også gøre det, altså der er ikke særlig meget, jeg skal lige sige, der er ikke særlig meget evidens for sådan noget her, det virker, der er ikke lavet særlig mange undersøgelser, hvor man går ind og se, at det har forårsaget, at man har restitueret hurtigere, eller at man har bygget mere muskelvækst, men det kan hjælpe. Jeg synes, det kan hjælpe med blodtilførsel. Mm. Og hvis man har rigtig ømme stænger, jamen for eksempel til sidst i træning, der kører vi nogle leg extensions. Der er det sådan noget, man kan sidde og lege med og få ind. Eller hvis man er lidt øm i hofterne eller sådan noget, der er det sådan noget, man kan sidde og lege med. Så jeg kører den også typisk her, brystkassen og sådan nogle ting, der kan være rigtig rar. Nu har jeg fået lavet min pose, og nu skal vi fandme i gang, Josh. Så kører vi, mand. Ja. Helt fresh. Det er okay, Anders. Fresh i det. Jeg kører rigtig, rigtig højt på kulhydrat lige for tiden, ligesom fortalte i sidste video. Så under min træning får jeg også kulhydrater, selvom det er mindre end en time siden, jeg har spist. Så får jeg de her. Det svarer lidt til det, der hedder Vitargo, som der er mange, der kender. Det her, det er en kulhydrat, som hedder Cluster Dextrin. Det optages. Man siger, at det optages lidt smule hurtigt. Det, jeg kan mærke ved det, det er, at jeg bliver mindre oppustet af det. Jeg har nemmere ved at drikke ned. Det smager bare ligesom BCAA. Nogle gange, hvor jeg synes, hvis jeg drikker maltodextrin, eller hvis jeg drikker Vitargo, synes jeg, det kan fylde meget. Men det er individuelt. Det her, det er et dyrere produkt. Og hvis du bare vil have nogle kulhydrater til under træning, og du gerne vil spare penge, så start med noget som maltodextrin eller Vitargo, som er billigere. Hvis du gerne vil, hvis det er noget, du virkelig går op i, og virkelig gerne vil se og gøre en forskel, så prøv det her produkt. Det er inden for Trusto. Jeg er rigtig glad for det. Jeg betaler selv samme pris, som alle andre gør inde på Tjørstor. Så jeg har valgt at investere i det her. Men Anders, jeg har en kode, du kan bruge 10%. Nå, hvad hedder den? Det den hedder, skal jeg sige, din eller vores? Nej, jeres. Okay, Machine 10. Machine 10, der kan jeg også. Nu taler vi om det her med, jeg har lige lavet et gratis træningsprogram. Mm. Og jeg lægger et link i beskrivelsen af videoen her. Det er et træningsprogram, som er lavet til. Det er lavet efter en teori af en træner, som hedder Charles Poliquin, som har lavet sådan noget muskelfibertræning, eller muskelfibertype træning, hvor vi har hurtige muskelfiber, vi har langsomme muskelfiber, eller eksplosive muskelfiber, vi har udholdende muskelfiber. Og hele træningen er sat op til, at man træner alle typer muskelfiber. Og det er lavet i Giant Set, så det er en træning, der overstår meget hurtigt. Hele træningsprogrammet, det tager 20 minutter per muskelgruppe, så er det oversiddet. Jeg har lavet en video til hver muskelgruppe, og i linket, jeg lægger ind her, så kunne du altså få det gratis. Men det, jeg bare vil sige med det, var, der er en idé ved at kende den type muskelfiber, som din muskel består mest af. Så for eksempel sådan noget som baglår, det er primært eksplosiv muskelfiber. Og så kan der er altså evidens for, at det kan være en god idé at træne efter det, så når vi træner, så vil vi gerne have, det er en sprintermuskel. Den er eksplosiv. Vi vil gerne lave det her hurtige træk, eksplosivt træk op, og så sænke den langsomt igen. Nice, Anders. Thank you.
2% mere, og så passes på den sidste. I'm on your body, make you nervous. I like the way you keep up with your earnest. Det er vores anden øvelse her. Josh, han kører normalt benpres, men vi har den her lange lægpres, som er vanvittigt god. Jeg synes, det er sådan, man ikke ser så tit i centre. Jeg har set nogen køre den i specialtiv, hvor de simpelthen bare presser på stangen. Hvis du gør det, så sørg lige for, at han marker med, så du ikke kommer til skade. Og hvis ikke, så bare ligge på en normal benpres. Eller kom herud i Copenhagen Gym, og så få en prøvetræning. Og hold øje. Josh, du kan lige lægge mit Instagram tag op. Hold øje. Jeg skal nok lægge nogle en gratis prøvetræning, hovedet koster 60 kroner. Men jeg skal nok lægge nogle giveaways, nogle gratis prøvetræner ud en gang imellem på min Instagram. Vi er ved at lave noget nyt, der hedder Copenhagen Pro Gym. Copenhagen Pro Team, tror jeg det hedder. det kan du også lægge tagget ind til. Ja. Men det er nogle atleter ude fra Copenhagen Gym, som Copenhagen Gym så er gået ind og sponsoreret. Og vi prøver at tage vores træning og vores konkurrence op på et højere niveau, hvor vi gerne vil gerne til udlandet og konkurrere, ud og vise de atleter her fra centret, at vi virkelig gerne vil det her. Så jeg er heldig at blive taget med på det. Jannik han er også med, og han står som træner for det. Og vi har store ambitioner, og det bliver rigtig godt. Så gå ind og følg dem også på Instagram. Og så følg med de andre atleter der er det. Og som sagt, det er Jannik og jeg, som store drivkræfter i det. Og så Claus, som har centret, er gået ind og hjulpet rigtig meget med det. Så det bliver fedt. Men i hvert fald altid komme ud og også bare komme ud og sige hej, hvis du er herude. Det er fucking fedt center, alle er søde herude. Og vi vil virkelig gerne hjælpe andre, som giver den gas. Så det håber jeg altså godt. Hvis du skal have en komplet fysik, og se godt ud i både poseringerne foran og bagved også, så skal du have den her med. Altså hele bagkæden, der rammer den vanvittigt godt. Og det er så tydeligt at se folk, der ikke har trænet det her hårdt, at de ikke har det her. Der er fandme mange, der står på scenen og har nogle små baller, der står og som sagt ikke engang kan fylde de der små badebukser ud. Så det går ikke. Og jeg er ligeglad, om du skal stille op eller ej. Det er bare det med at bygge en komplet fysik. En stor og, hvad skal man sige, sådan powerful fysik. Så skal alle de her ting med, mand. Jeg tror lige, jeg lægger en vægtskive ind næste gang. Okay. Jeg er også smidig, så jeg kan nemt komme ned og ramme jorden. Så løfter lige udgangspunktet lidt, og så kan jeg komme ned for endnu dybere stræk. Kan du huske helt min tale om bane og alt det efter konkurrencen og sådan noget? Ja, det får vi lige med her. Den der. Det er fucking nu, man skal huske på det. Ja. Men det er også det, der er nice, fordi det er så nemt at være motiveret dagen efter konkurrencen, dagen efter man har tabt, dagen efter et eller andet, whatever. Men det er jo de kommende måneder her, det er januar, februar, det er alle de der, hvor det er surt, ikke? Jo, og man skal ikke hvile på laurbærrene. Men det er også det, jeg kan mærke, det der, hvad jeg sagde, sådan, fuck, jeg går bare derhjemme og venter til den næste gang, jeg skal op i centret. Men det er fucking nice her på den måde. Ja, solidt træk, så. Det synes jeg nok. Det er sikkert. Godt. Det var godt. Ellers har jeg en grund til ikke at komme på arbejde i den. For mig er det ikke min det er bare så at vælte. Det er altså igen rigtig god øvelse for bagkæden. Men det er altså nu, vi får den her yoke, som vi snakker om. Hele det øverste af din ryg, din traps, din rhomboids. Den er det bliver rigtig, rigtig godt udviklet, den her øvelse. Så hvis du føler dig lidt feminin, når du sidder og ser den her video, og du har lidt for meget østrogen i kroppen, så gå ned, og så fyr den her af, så bliver du bare en rigtig hulk. Nu har jeg lige siddet og sagt, det er sådan andre folk, der spørger mig nogle gange, altså, hallo, så gå, først og fremmest luk døren. Nummer to, lad være med at gå ind lige ham der står og kører triceps extensions. Det er okay.
Ej, sorry, mand. Ej, det var også mærkeligt gjort. Ej, undskyld. Men nu er folk altså sidde og spørge på de der spørgerunde, jeg har på Instagram. Hvorfor er du altid så positivt? Ej, Anders, du er altid så sød og glad. Sådan. Nogle gange så kan jeg godt blive lidt irriteret og nogle mærke ting. Men hende, den ene, havde bare sådan en stemme. Ja. Der bare var sådan, du har ikke engang snakket, det var bare sådan, det var sådan en stemmeleje, der bare var sådan, og så er det bare sådan ding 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 ding. Ja, så det, de snakker om, så er det noget med, at så kunne få en undskyldning for ikke at tage på arbejde og sådan noget. Ja, ja, jeg er også sådan, jeg er glad for, at du har et arbejde. Ah, hey, sorry, det er værd at fylde lidt. Ja. Ah, ja. Håber ikke, du rammer mig i hovedet. Fuck, mand. Ej, der fik så. I the dark side of Anders. Ja. Undskyld, mand. Der er mange folk, der spørger, hvornår er det bedste at træne på dagen. Det er altså tit bedste at træne om aftenen, der har man højere testosteronniveau. Okay. Sådan noget som at have en kæreste, man lige kan gå ind og give et kys, eller have sådan, altså in between sets? Nej, ja, men faktisk, ja. Okay. Og sådan med at have en kæreste, man har sex med på sådan regelmæssig, hvad hedder det, sådan kontinuerlig basis på sådan det. Kan vi få et tal på, hvor tit er det? Jeg tror, det er for gang ude. Men okay. Til hvis det er rigtigt, det booster ens testosteronniveau. Ja. Sådan noget med at, og, ja, undskyld, jeg siger det, men sådan noget som at se porno, inden man skal træne, det øger altså ens testniveau. Det er, jeg siger ikke, du skal stå på løberen og så sidde inde på på Pornhub eller sådan. Men hvis du gør det, så tag lige Anders, fordi det kan være fucking sjovt. Så er sådan, hey, så tag mig, ny YouTube. Ej, men jeg går lige over på en af de. Så når man lige at se Anders' nye YouTube på 16 minutter, og så fordi man har 25 ja. Minutters opvarmning, så samler de sidste på Pornhub. Men lige har halvanden minut, så tiden hjemme. Så, men venner, der fik I lidt bonusinfo. Ej, jeg er ked af, at vi skulle ud på det spor. Det er faktisk, jeg håber ikke, at det gør noget. Var du god, Anders? Ja. Ja, venner. Næste sidste øvelse her på dagens program, det er de her hip thrusters. Det er altså, jeg kan ikke sige på en måde, den går lige i røven. Så det er ren og skær balleisolering, vi kører her. Hvis ikke du har den her fancy maskine, så laver du med en vægtstang over skrevet. Bare sørg for, at du laver en, du har en pude på. Eller lægger den, så du lige skoner. Hvad hedder det? Ja, præcis. Your grandchildren. Ja, det skal jeg så passe på med. Så, men det er altså en god øvelse. Jeg har ikke særlig meget erfaring med den øvelse, faktisk. Men jeg er begyndt at køre den inden for den sidste måneds tid. Og det, jeg oplever, det er, når jeg har fokus på at køre lidt mindre væk, men holde et sekund eller to i toppen, så giver han bare mere. Jeg har prøvet at køre tungt, men der mister jeg kontrollen, og der kan jeg ikke styre tempoet. Og når jeg ikke kan det i den her hus, så kan jeg ikke mærke nogen det. Så prøv det, hvis ikke du... jeg ved, det er næsten... Det er stort set flest gutter, der sidder og ser den kanal. Og hvis du ligesom mig, så har du ikke brugt så meget tid på sådan en her øvelse. Men den er god at have med. Og piger, de synes også, det er godt, at man har en god veltrænet røv. Det gør det, det gør det. Det har jeg fundet ud af. Jeg har undersøgt det, og jeg har fundet ud af det. Jeg sidder og læser på nettet. Jeg har evidens for det. Ja. Så, men jeg styrer tempoet, og så holder lige sekund eller to pause i toppen, så giver den altså meget, meget mere. Venner, sidste øvelse for i dag. Og nu er jeg smidt i skænden, fordi det blev så hårdt. Altså klippes i morgen. Ja. Hvad hedder? Sidste øvelse i dag. Vi får lige lidt pump på forlovene. Så jeg kører det her først med tæerne parret lidt indad. Og når jeg gør det, så er der mere aktivering på ydersiden af forlovet her. Når jeg når failure der, så peger jeg bare tæerne lige ud, og så kører jeg til failure der. Og så hopper jeg op, og så laver jeg lunges. 10 reps på hver ben. Oh. Og det er en runde, så har vi bare to runder det. Så er vi færdige, okay? Det her, det er den ene af to bentræninger på ugen. Sørg for, at I spiser godt på de her dage. Sørg for, at I spiser godt dagen inden. Og når I kommer hjem også. Ikke noget med at tage ud og skulle spille World of Warcraft hjemme hos gutterne og sidde sent oppe eller i byen eller noget. De her dage, der skal I holde jer ro og restituere, så I er klar til næste bentræning. Det er det her, der er hårdt, det er det her, vi vokser af, okay? Så giv den gas derude. Skriv jeres målsætning ned i kommentarfeltet. Som jeg sagde før, det er sådan nogle ting, som man skal huske på nu. Og sådan nogle ting, vi skal blive ved med at huske os selv på. Huske hinanden på, når vi kommer dybere ind i off-season. Fordi det er det, der får os til at køre, okay? Jeg kan mærke til, at det er stadig baller og baglår, der er fokus på langt det. Godt, Anders.
Ja. Så er det gode sag. Det var fucking hjernet.